Kok TV præsenteres i samarbejde med Kildegård, kloakmester og entreprenør. Vi får aldrig rigtig helt fundet balancen rent defensivt, så nej, det skal vi have fundet ud af, hvordan vi bedre kommer til at stå imod Mølgaard, Janus og stregspillerne, som er ekstremt dygtige. Det her, det er marginalt, så det skal selvfølgelig også have en lille smule held, men jeg er helt sikker på, at vi fra en torsdag til en søndag sagtens kan finde værktøjerne. Så hårde kampe som det her, så er alle trætte. Det gælder også vores modstandere. Så på den måde, så skal vi selvfølgelig have mobiliseret det sidste. Nu ved vi, der er én kamp, og den skal have alle.